snakke om sine ting. Jeg er ikke de der sådan, sindssyge typer, som går med shorts hele året rundt. Jeg er ikke de der gale nægge. Som for eksempel stifteren af artistisk selskab Jesper Vind. Ja. Hvad er det? Min undskyldning er, at jeg ikke rigtig har nogen længere bukser, den lange bukser, jeg kan passe længere. Det er sandt, jeg opdagede, at det blev koldt, tænker jeg. Altså lige på lange bukser på. Nej. Så du skal bare den her til. Det har været en god sommer, hvad kan jeg sige? Det er langt til at ringe. Det er meget sørgeligt, for at være det der. Jeg har indlagt som en del af showet, at vi lige tager en 10 minutters tid, hvor vi snakker lidt om religionssatire og om comedy i det hele taget. Og I skal lige bare altså, på skift drømme ud og hente noget mere i baren, fordi vi vil meget gerne have Bartov til at gæste os igen. Og jo mere vi drikker, jo større er sandsynligheden. Sådan der. Så Brian, allerførst, et af de nemme spørgsmål. Er der noget, man ikke må gøre grin med? Nej. Videre. Nej, der er ikke noget, man ikke må gøre grin med, tror jeg, men der er noget, der selvfølgelig er god stil og god smag, og der er altid en tid og et sted. Så sig, du selvfølgelig kan gøre grin med alting, du kan bare ikke gøre det lige op i ansigtet på grund, da de har mistet et barn til ens, for eksempel. Det er ikke fedt. Men du vil gerne gøre det senere. Bare ikke noget, man ikke må gøre. Okay, hvad er den konkrete grænse her? Hvor lang tid skal der gå, før at... Vi har selv lidt sådan, at jeg kæmper lidt selv med det, fordi jeg vil jo gerne gøre grin med folk fra singning, for eksempel, ikke? Og jeg synes også, man kan godt gøre grin med handicap, man kan godt gøre grin med folk, der er syge, man kan godt gøre grin med alle mulige frygtelige ting. Men jeg er altid bange for, at sidde nogen og høre det, for eksempel. Jeg er bange for, at sidde nogen handicappede, eller nogen, der er døende, eller sådan noget. Så i virkeligheden, så står jeg og tænker, det er lidt... Jeg står tænker, jeg kan ikke gøre det. Jeg kan alligevel ikke gøre det, selvom jeg synes, man burde gøre det. Jeg tror, det handler godt om, om man er flink eller ej. Så du siger, det er et spørgsmål om nærhed. Altså, der er et nærhedsprincip i det, afhænger af, hvem du sidder og hører. Det er også en empati over det, ikke? Altså, empatisk vil jeg sige, at du skal ikke for at håne dem, håne dem. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Men der er ikke nogen emner, du ikke må lave grin med. Ja, det skal også være svært. Ja, men så må jeg lige tage mig videre, fordi når vi gør grin med religion, for eksempel, så er det jo klart, at det nemmeste og sjoveste og mest uskyldige, det er at sige, haha, se det her fra Bibelen, tænk, hvis man gjorde det i dag, eller lignende. Ja. Jeg elsker reglen for eksempel om, at man skulle ofre to duer, når man havde menstrueret. Ja, det var en ting. Mange duer. Ja, jamen, du kan godt forestille dig, hvis du indfører det i en by som København, så vil det pludselig være en helt anden oplevelse at gå hen over Kongens Nytorv. Der vil ikke være så meget som en kylling tilbage. Men det svære, det er der, når man kommer ned og taler om noget, der ligger folk på sinde i dag. Gør du da de tanker, når du gør grin med religion, for eksempel, som du også nævnte i det her første show, når du står foran dem, om det så er noget andet, du gerne vil sige, eller om du helst vil sige noget af det der, der faktisk rammer lidt? Jeg tror, jeg prøver at gøre det så bredt, at jeg ikke rammer folk direkte på en eller anden måde. Jeg prøver at være mere generelt, når jeg laver grin med, ja, ikke kun religion, men alle mulige ting. Men jeg tror også, at jeg nogle gange tænker, at jeg er jo nødt til at lave grin med det her. Og hvis du bliver ked af det, så er jeg ked af det, og du er ked af det, men det er dit problem, mere eller mindre, ikke? Det er det med, at hvis du bliver forarvet, så er det dig, der har et problem, det er dig, der er blevet forarvet. Det er ikke mig, der har gjort noget forkert. Jeg har ikke gjort det for at svine dig til, du føler dig bare svinet til. Det er ikke det samme. Forstår du, mener? Ja. Har du et eksempel på det, eller er det bedre bare at holde det generelt lige nu? Ikke lige, hvad jeg kommer i tanke om, men det er sikkert mange gange. Du har også prøvet det selv mange gange, og folk er blevet sur på dig, fordi du har sagt noget fra scenen af. Og der kan man, hver eneste gang kan du bare sige, det kan godt være, at du er forarvet, men jeg har ikke forarvet dig. Du er bare blevet forarvet. Du har gjort dig selv forarvet. Ja, det kan jeg kan huske en gang, hvor jeg havde været på teologisk fakultet i forbindelse med kulturnatten. Og de havde inviteret mig til at komme og lave en halv time religionskritisk materiale. Der var en dame, der mente, at det var for lang tid. Der var det også bare sådan, at det var lidt kontrakten, at jeg skulle blive ved. Så må du selvfølgelig være den anden kendt til efter 15 minutter, og håbe, at den så holder resten af vejen. Du siger, at jeg har været kristen op i 2.000 år. Klap hesten. Giv mig lige 30 minutter. Hvornår bliver det? Jeg minder faktisk også en ting, jeg minder om, at jeg optog på Færøerne, og de er ret religiøse på Færøerne, de er meget kristne på Færøerne. Og jeg var ikke klar over det. Så jeg optrådte i et forsamlingshus i en eller anden bygd, hvor der sidder 200 mennesker eller sådan noget. Det skal ikke du blive ateist, når du gør så forbasket dårlig research. Og så begyndte jeg så at snakke om religion, og så på et tidspunkt så rejser halvdelen af salen sig op på næsten én gang. Og jeg tænkte, ja, de er en eller anden form for hive mind, kan de læse hans tanker? Og så havde alle de kristne havde på en eller anden magisk måde lige givet en anden blik. Ja. Og så er der 50 mennesker, der samtidig rejser sig op og går ud. Og der er sjovt, og tænker, hvordan fanden gjorde de det? De har færøske kristne kræfter, jeg ved ikke, jeg ikke kunne forstå.
Men jeg fornærmede mig rigtig meget. Ja, et eller andet sted på den, ja. Ja, jeg var meget fornærmet over. Så nu, det følger meget godt med det næste spørgsmål. Altså, hvornår bliver satire og samfundskritik sværest? Og hvornår synes du, det er allersværest at gøre det rigtigt? Når det skal gøres intelligent. Helt seriøst. Jeg laver rigtig meget satire, også tv og sådan noget. Og prøv at se. Godt bag. Og jeg vil sige, det er en satire. Grunden til, at der bliver lavet så lidt god satire, er fordi, at man, altså, alle siger jo, hvorfor der ikke noget intelligent satire? Fordi det er røv svært. Det er meget, meget svært. Det er meget nemmere at lave noget, der er plat og fjollet. Og så hvis du skal lave det intelligent, det er det her med, det er nemmere at håne helt, altså, tage noget fra bilen og sige, det er lidt dumt og irriterende. Hvis du skal gøre det intelligent, så er det bare meget sværere. Og jeg vil sige, at nu er jeg jo ikke, altså alle mine kollegaer inden for stand-up er de klogeste mennesker i Danmark. Jeg er undtagelsen. No shit. Jeg føler mig dumt med alle komikere. Og mange af dem er bedre end jeg er til det. Så for mig er det svært at lave intelligent satire, som rammer folk der, hvor de burde ramme dem, hvis du forstår, mener. Jeg kan sagtens til at grine noget, men jeg vil også gerne ramme dem her. Og det synes jeg er det sværeste, faktisk. Ja, og der kan jeg godt følge dig, fordi det er også der, hvor du lige pludselig deler dit publikum op. Og det ved vi så godt som komikere, at når du har lige lavet en god joke, alle griner, så laver du en af dem der, der rammer. Hvor halvdelen sidder og tænker, det var sjovt, men den anden halvdel er sådan lidt, nu nærmer du dig et eller andet, junior. Og så ved du godt, så er det forfra igen med den næste joke, hvis du skal have hele salen op og stå igen. Ja, ja, ja. Og det er jo så også det der med, at satire risikerer at ramme for hårdt. Der hvor nogen bliver fornærmet, og så som komiker, så skal du pludselig til at få dem til at synes, du er sympatisk igen. Ja, en ting, som jeg har mærket for ganske nyligt, inden for lige års tid, det er, at dem, som jeg har ramt hårdest, uden egentlig at ville fornærme dem rigtigt, er religiøse selvfølgelig. Og så har jeg feminister faktisk, som jeg ikke har rigtig noget imod. Men hvis jeg har... Det startede med, at jeg kritiserede en feminist for noget, han sagde. Og det ville være det samme som at kritisere en biskop, eller, tror jeg, i 1100-tallet. Fordi at... det gik meget hurtigt hen og blev sælget. Jeg har også fået trusler fra feminister. Og det er for ting, jeg ikke har sagt. Og jeg kan mærke, at der er... Og igen, jeg har feministiske kollegaer og venner. Er det sådan en form for associationskritik, hvor at så skal du høre for noget som en anden? Ja. Det får jeg til, skulle de høre. Ateister, I er jo sådan her, og så siger vedkommende, ja, fordi det har jeg læst en ateist skrive på Facebook. Det er lige præcis rigtigt. Hvis en ateist mener det her, så mener du også de andre ting. Og hver gang nogen siger det der, så skal man lige lave muslimtesten. Bare sig lige de to sætninger igen. Bare skift ordet ateist ud med ordet muslim. Og du skal bare sige det højt. Du skal ikke engang mene det. Bare efter de har sagt de to sætninger, så forstår de selv, hvad de lige har gjort. Ja, og generaliserende og fordomsfuldt, det de lige sagde. Nej, muslim eller nære? Er det ikke næretest, man kalder dem? Ja, det vil man også kalde dem, men jeg foretrækker, at vi i det mindste bruger et ord, der er nogenlunde med kåbet. Jamen, det er mere, man kan ikke sige nære længere. Det er jo! Velkommen i gang, det er faktisk meget, jeg havde ikke gang. Det her selskab lider et dårligt ryg allerede. Nære! Jeg vil sige, jeg havde faktisk en gang venner på nære, han prøvede sikkert, om de kaldte nære. Så var nære. Så jeg sagde, hvad skal jeg kalde dig, hvis jeg kunne kalde dig Nia? Så sagde han, du kunne kalde dig Karsten. Du kæmper i 12 år eller noget. Så jeg kan, nogle gange kalde jeg ham Sambo. Det var fordi, vi delte en lejlighed, så vi var... Tilbage til, hvornår det var skørt, Brian. Ja. Er der nogen fra salen, der gerne vil stille spørgsmål til Brian? Eller til Anders. Eller til mig. Nej. Jo. Nå. Kan du huske, hvad det sidste, du sagde i den der færøske kirke, var, før de alle sammen gik? Det sidste, jeg sagde, var det for? Er du forfærdelig? Hvad det sidste, Brian sagde, var til den første der færøske kirke? Det sidste, jeg sagde i den færøske kirke, før folk rejste sig og gik? Ja. Kan jeg kræftigt ikke huske. Det var midt i en sætning omkring et eller andet. Jeg tror, det var... Nej, fordi Grindedrab, der havde jeg lavet en anden joke først, som faktisk gik ret godt ind. Og det er ikke... Nu får jeg ikke lige, det var så god. Fordi der havde lige været grænsedrab, da jeg var deroppe nemlig. Og jeg synes, at det var frygteligt. Men da jeg stod på scenen, tænkte jeg, kan da godt forstå, at der var grænsedrab. Og verden er jo altså, virkelig meget imod jer alle sammen. I er jo adet fra hele verden. Men det er fordi, de ikke ved, at der i gamle dage var bander af grænder. Jeg bare tog fra bygd til bygd og voldtog alle jeres omgivninger. De kender ikke til det her urhad, I har egentlig.
og Færøerne lo. Det var det bedste, der nogensinde var sket. Og lige bagefter sagde jeg noget med kirken. Det var ikke noget med kirke og kirke, tror jeg. Jeg kan ikke huske, og så rejste jeg op og gik. Og jeg kan ikke huske det, fordi jeg blev så forbløffet over, at der pludselig skete et mirakel i lokalet. Det var også synd, når du lige havde lagt en god stemning ved at joke lidt med et diskudødelse af vægler. Er der en god til at spørge om lige, hvad det var, jeg sagde? Ja, var du der? Nej. Har du hørt rygte fra de 18 andre færøer? Er du på færøerne? Det var det ikke. Jeg har aldrig været der, men jeg er ikke helt sikker på, at jeg skal der. Der var meget smukt. Og hvis du har et problem med grænder, så er det perfekte sted der. Andre spørgsmål? Herhen, ja. Jeg tænker lige over, altså I er komikere, ikke? Journalist, eller jeg har ikke læst jeres CV. Men altså, det er jo meget interessant, at der skal komikere til for at prøve at bryde igennem noget politisk korrekthed, mens der er nogle professorer på politikere, som ikke tør at, du ved, at det træder igennem. Og jeg ved, I er blevet mobbet lidt i medierne, nye artister, ikke? Hvad tænker I om det, at det er jer, der skal være banen for at klare ting? Hørte alle spørgsmålene? Ja. Fint, så kan jeg slippe mig for at gentage. Jamen det her med, at komikere skal bryde noget af den politiske korrekthed, jamen det har vel altid været pligten. Og grunden til, at det er sådan, er, at comedy er en måde at håndtere følelser på. Hvor man kan enten blive utrolig ked af det, man kan blive stødt, eller man kan blive ekstatisk over et eller andet. Men med de fleste som rigtig hårde ting, og de fleste f.eks. dårlige nyheder og den slags, for at man ikke bare skal være ked af det og deprimeret over det, så hvis der bliver lavet jokes, så er det en måde at få følelserne klaret ret hurtigt, så man kan begynde at forholde sig mere logisk til, hvad der er sket. Det er også derfor, tror jeg, at The Daily Show og Jon Stewart og Michael Schutt og sådan nogle er i gang med at ændre vores nyhedsdækning. Fordi det er en måde at forholde sig til følelserne af nyhederne på hurtigere, så vi kan forholde os logisk. Men også rent historisk er det også den måde, man har gjort det på. Du går bag til 1600-tallet, 1500-tallet, så skillingeviser var jo sjove sange, som blev delt ud og solgt. Og det var kritik imod regeringen, eller kirken, eller kongen, eller et andet. Og det gjorde man ved, at man sidder, og så sidder man sammen, og så griner man af den her joke om, at kongen har en bums på sin røv. Han har bumset røv. Men hvis du sagde det ude på gaden, eller du sagde det i en kirke, så ville du blive sat i fængsel eller sådan noget, ikke? Og vi, det er selvfølgelig ikke, vi er jo forkælet nu, kan man sige, for vi kan jo sige hvad som helst. Altså, vi har, det er jo ikke farligt at være os. Altså, venter vi bliver brændt på bålet og en sind i rom. Men det er jo ikke, altså, alle andre tidspunkter, næsten alle andre steder i verden, er det farligt at være os, ikke? Og vi kan jo sagtens sidde og være kæphøje og sige lige, hvad vi har lyst til. Og hver eneste gang, jeg laver en kritik mod regeringen, eller kirken, eller et eller andet, så sidder jeg og tænker, der er folk, der siger, kan du være modig? Jeg tænker, nej, jeg sidder og drikker kaffe, og jeg har lige skrevet, at Gud er et røvhul, og der sker ikke noget som helst. Både fordi Gud ikke er i live, og fordi vi bor i Danmark, der er ingen, der gør mig noget som helst. Du skal ikke ret langt væk, før at du siger, at Gud er en røvhul. Gud har en numse, du sagde det, så vil du blive revet fra hinanden. Og så er det et spørgsmål også. Jeg har fået en jæger. Hvad? Tak for i aften. Nå, tak for i aften. Det er frygtet lige at blive færøren i den nu. Og så starter jeg. Tak, der gik græsken af. Og faktisk, det jeg hørte ham sige var, tak for i aften mere, synes jeg, han sagde. Sagde jeg det? Totalt dårlig stil der. Hvis jeg lige må fortsætte i spørgsmål, så tror jeg også, du har fat i et spørgsmål om konstruktion omkring menneskers jobs. Nu har jeg selv begyndt at våge mig ind i politik, og nogle af de ting, jeg så lukker ud en gang imellem, får jeg at vide, selv af folk fra mit eget parti, er sådan lidt, nej, det kan du ikke sige nu, hvor du er kandidat. Hvor jeg sådan lidt, jamen, det er jo ikke blevet mindre rigtigt, bare af, at jeg altså, har taget en anden hat på. Men fordi at jeg har en anden funktion i samfundet, så skal jeg pludselig passe på med bånden, eller hvad jeg siger. For eksempel? Jamen det er for eksempel, når folk har nævnt nogle af de jokes, jeg har gang i. Eller når jeg taler om omskæring, og sagt, at jeg synes, at omskæring i sidste ende handler om magt. At imamer og rabbiner prøver at fastholde den magt, de har over deres menigheder og de samfund, der er. Og det er derfor, de ønsker fortsat at vedholde sådan et ritual som det her. Fordi hvis først folk begynder at stille spørgsmålstegn ved, om de skal omskære deres børn, så begynder de at stille spørgsmålstegn til andre traditioner. Og tænker, skal vi så også bede stadigvæk? Skal vi stadig betale din løn? Og så videre. Og det jokede jeg om. Som komiker, og når jeg så nævnte det som politiker, så fik jeg lidt, nu skal du lige passe på, så skal du pakke det mere ind i dit kritikpunkt. Og det synes jeg er synd, og nu håber jeg i hvert fald, at folk, ikke alle har det sådan med lige det punkt,
at det skal en politiker have lov til at sige, altså sådan tillader sig faktisk at motivspekulere omkring sine modstandere. Fordi ellers så hæmmer vi jo også politikere og meningsdanneres arbejde, og professorer og andre, der ønsker at blande sig i debatten. Men der er bare en eller anden tanke om, at komikeren, hofnaren, han må gerne dreje den langt hårdere, og de andre skal så være forsigtige og diplomatiske. Ja, det er lige præcis det, Vigland, fordi du, som politiker kan du ikke sige det, du mener. Du kan ikke sige sandheden som politiker, fordi at du kan miste din vælger, du kan blive smidt i parti. Og det risikerer vi ikke. Altså, så vi, der sidder politikere, der er masser af politikere, som er imod omskæring, men ikke kan gå ud og sige, de er imod omskæring, for det må de ikke for deres parti. Vi har mødt dem selv, vi har snakket med dem, hvor de har sagt, selvfølgelig er vi imod omskæring. Det er frygteligt, men det kan jeg ikke gå ud og sige offentligt. Og det kan vi jo så gøre. Vi kan jo være dem, der går ud og siger, det skal man sgu ikke. Du, der er ikke nogen grund til. Og du prøver i politik, siger du, så du vil gerne... Jeg prøver, men der er nogen, der stadig holder med. Udsageligt de 5,4.999.000, som ikke stemte på mig. Men tilbage til en ting, som jeg gerne vil sige med omskæring, det der med at håne andre. Og man skal passe lidt på med, hvordan man holder dem, fordi vi vinder dem ikke over ved at drille dem. Og igen, det er helt ærligt at sige, jeg kan næsten ikke lade være med at håne religiøse mennesker. Det er bare noget, man har lyst til at gøre. Men jeg prøver at stoppe mig selv i det, fordi at det gik op på et tidspunkt, at jeg havde skrevet rigtig, rigtig meget om omskæring, for eksempel. Og jeg havde gjort det på en meget hånende måde, og jeg havde faktisk svinet folk til at omskære deres børn. Og så, I har sikkert tænkt det selv, men det gik først op på mig der, at jeg tænkte, alle mennesker, som har omskåret deres børn, som får at vide, at de er modbydelige syn og børnemishandlere, de har allerede gjort det. Og så er de, så kan vi næsten ikke nå dem. Så kan man ikke ændre dem, fordi de i deres hjerne siger, de er nødt til at fortælle dem selv, at de ikke har gjort noget forfærdeligt. Og så er de nødt til at overbevise sig selv om, at det, de har gjort, er rigtigt. Og så kan vi ikke rigtig, hvis vi først har svinet dem til, så kan vi ikke rigtig få mor på os. Altså har du prøvet at fortælle din mor, at du fik for meget hvidt brød i 70'erne? Lige præcis. Så ikke klipperne der også, og det skal du bare ikke komme ind på. Vi kan ikke fortælle dem, at de er børnemishandlere, når de allerede har gjort det, fordi så tænker de, jeg er ikke børnemishandlere, og du tager fejl i alt, hvad du siger. Det er nemlig rigtigt. Altså, hele den her ting med at diskutere religion, da jeg startede på det, der troede jeg, det var et spørgsmål om bare lige at komme med nogle fakta, og så se, hvem der havde ret. Men det er jo en langt større psykologisk opgave, end man lige tror. Og det er utroligt vigtigt med hensyn til det der, at det, vi skal kritisere, det er forkynderne og organisationerne og påstandene. Det er ikke følgerne, det er ikke menighederne. Fordi det er dem, vi skal prøve at hjælpe, det er dem, vi skal prøve at give mere magt. Og det er så forkynderne og organisationerne, hvis magt, vi skal prøve at forhindre. Og det ændrer også udtrykket i kritikken utrolig meget, og det håber jeg også folk, der debatterer ateisme og religion på Facebook, vil tænke mere over. At det der med at være en lort over for en, der tror, det kommer aldrig til at blive. Nej, jeg tror ikke, at jeg kan stoppe. Jeg tror, det er meget svært, men jeg prøver virkelig at holde igen. Sidste spørgsmål. Ja, det bedste argument for at have en statsadvokat, som jeg har haft, det er, at kristendommen bliver holdt i have. At hvis det er, at vi ikke har en statsadvokat, så vil der, hvis vi nedbryder den institution, så vil der opstå en magtvakuum. På samme måde som vi ser i USA, at frikirkerne opnår en utrolig stor magt, og derigennem skaber vi et monster, som vi i virkeligheden prøver at sætte ud. Hvor kan vi ligesom gå ind og sige, underbygge hele ideen om, at kristen, eller en statsreligion, har det her, går væk fra det, uden fuldstændig, og så underbygge vores egen målsætning. Yes. Jeg gentager den lige for folk, der sidder hernede. Altså hele den her tanke om, at skille kirke og stat risikerer, at vi så får amerikanske tilstande, at så får religionerne lov til at blive mere og mere ekstreme og bruge flere ekstreme metoder og mere, og få mere magt som selvstændige størrelser. Så følge op på Staunings ord om, at de hellige skal holde til kort snor, ellers så rydde helvede på jord. Det er også det klart bedste argument for at bevare folkekirken. Det er det der med, at så har vi en politisk kontrol med, hvad der foregår. Der har jeg punkt 1, det er sådan, at jeg er for idealistisk til det. At jeg synes, folk skal have friheden til at vælge selv. Og jeg tror på, at vi har nået et stade i vores samfundsudvikling og individuel udvikling, ikke mindst uddannelsesniveau, som gør, at det går ikke galt nu. Altså, vi har 9 års tvungen skolegang, man bliver skolet ret meget, og vi har Facebook og sociale medier og en meget levende aktiv debat,
hvor folk bliver modsagt, hvis ellers vi ikke laver regler om, at man imod ytringsfriheden. Så derfor tror jeg ikke på, at det kan gå galt nu. Og det er muligt, at jeg er for optimistisk. Men jeg tror også, vi skal tænke på, at vi er så lille et land, og vi er så homogent et folkefærd egentlig, at der er ikke den store forskel på en kristen indremissionsk fra vestkysten og så en københavnsk hipster. Der er ikke rigtig en stor forskel. Nu er det et spørgsmål, som så er størst i forhold til den protestantisk folkefærdspræst. Det er måske mere i de yderligere, altså det er at mange bare kommer, der er presset ude i de ekstreme steder. Så du tænker på, hvordan frikirkerne og så videre? Om det er frikirker, eller om det er yderligere, eller om det er imamer. Ja, men altså de har jo lige nu de konstruktioner alligevel. Og jeg kan da sige, for frikirkerne og Jehovas vidners vedkommende, så er de ikke super stor rekrutteringssucces. Altså det er en festdag, den, hver gang det lykkes at hylde et voksen menneske ind i sådan et sted. Rute Emelsen er lidt undtagelsen, hun er en eller anden rundt. Jeg blev overrasket over, at Rute Emelsen har haft en frisørsalon. Hvem kigger på det menneske og tænker, hende der har styr på frisyrer, der skal jeg ind. Men tilbage til det med, for det første, jeg tror, at det er ret nok, folkekirken er ikke der, hvor de ekstreme er alligevel. Så deres medlemmer vil ikke gå ud i ekstreme, og hvis de gør, så er de fleste i folkekirken meget gamle mennesker, og vil ikke være en stor trussel, tror jeg egentlig virkelig. Plus... Må jeg prøve at besvare det spørgsmål? Ja. Må jeg besvare det spørgsmål? Ja, meget kort. Om du spørger Epikur fra det gamle Grækenland, eller Michel de Montaigne, eller Spinoza, eller Dostojevski, eller Jordan Peterson, hvis der er nogen, der kender ham, så er det her med, at han tiltro til de her traditioner som samfundsbevarende fænomener, samtidig med ateisme. Det kan man godt på en eller anden måde opnå, ikke? Men der er en promille af befolkningen, der forstår det. Det er stort set umuligt. Altså, så ateismen er, synes jeg, er en smartere beslutning. Jeg tillader mig at bremse jer to, fordi det, der foregår lige nu, er helt perfekt. Fordi vi har nået underholdningen fra scenens afslutning, og der er også en hånd markeret dernede, at hvis du har noget at sige til de to her, så skal du være så velkommen. Fordi det, jeg gerne vil have, der sker nu, det er, at vi klapper Brian og Sissel, og så bliver I hængende, alle jer, der har lyst og drikker en pilsner, og drøfter de her ting videre. Fordi det er det, vi gerne vil have, det er, at folk kan udveksle indsigter. Og der er også nogle mennesker her fra den forening, der hedder Eftertro, som for eksempel handler om alle de her frikirker. Det er folk, der har forladt de her forskellige religiøse samfund, så de har også nogle indsigter omkring, hvordan vi kan sikre, at ekstremiteterne ikke vokser. Så bliv endelig hængende her bagefter og hygge med os. Hvor står der gang, ser du, at ekstremiteterne ikke vokser? Arme og benene er ikke tilbage. Antisset har ikke så godt ryg, og der er måske en grund til det egentlig. Ja. Det er også, når jeg begynder at røvle på den måde, så er det også et rigtig godt tidspunkt at sige tak. Men der har givet en stor hånd til Brian Mørk og Sissel James. Gulvet frit til fri leg for alle jer, så I kan blive og hygge, og så håber jeg, vi håber på, at vi kommer til at holde det her igen, og at det bliver på Bartoft station, det skal vi lige sikre os. Så hold øje med Facebook og eventen, så skal vi nok fortælle jer, hvornår og hvor det sker næste gang, og så håber jeg, at vi ses igen. I hvert fald skal I have tusind tak, fordi I kom i dag.